Kraftpump Human Resources er Danmark og Nordens største HR-messe. Det er her personer, der inden for HR og ledelse mødes og får lov til at se, udstille og opleve deres nyeste produkter og deres services. Det er stedet, hvor man i en større grad kan blive inspireret og kan føle og ligesom kan fornemme, hvad der sker inden for det arbejdsområde, der hedder Human Resources. Og på den måde mener jeg, at en del af det, vi har behov for, det er sådan at bruge den positive psykologi og minde os selv om, at vi kan, hvis vi vil. Vi er her på HR Træfpunkt i dag, fordi vi er ude for simpelthen at få scannet markedet i forhold til HR-systemer, både med rekruttering, men også med hele HR-pakken. Og så vil vi gerne prøve at få en konkret snak med diverse udbydere og finde ud af, hvad de har. Så indtil videre har det været en rigtig indbringende dag. Jamen, vi er her på tredje år i træk nu, og det er jo selvfølgelig, fordi det er Nordens største HR-messe. Og som international rekrutteringsvirksomhed, så er det jo selvfølgelig her, vi snakker med en masse HR-chefer og hører lidt om deres udfordringer og hvad det er, de står overfor. Så det er jo selvfølgelig rigtig vigtigt, at vi er til stede ved sådan en messe her. Jeg er kommet til HR-træf, fordi at jeg er ansat i HR-branchen, og synes, det er rigtig spændende lige at komme ud og se, hvad de sidste nye trends inden for den branche er. Derudover så er jeg også for netværkets skyld. Jeg er i forskellige netværk og mødes med nogle af dem, som jeg arbejder i samme branche med. Jeg kommer på HR-messen hvert år for at samle inspiration. Og også er tit så heldig at møde nogen fra mit netværk, og i hvert fald få en snak med alle de leverandører, som jeg har samarbejde med, som jeg gerne vil samarbejde med, eller som jeg slet ikke har hørt om før, fordi de repræsenterer en helt ny trend, som jeg på en nem og effektiv måde kan få masser at vide om ved at komme her på HR-messen. Træfpunkt, som jeg jo besøger nu for, jeg tror, 5. eller 6. år i træk, er for mig den årlige mulighed for mig i at finde lidt andre inspirationsmuligheder, end det, jeg har i min hverdag. Jeg sidder i en lille HR-afdeling, og hvis jeg skal spare med nogen, så skal jeg ud og have lidt netværk. Jeg skal have inspiration fra både de leverandører af HR-værktøjer, der er, men også på de power-corner, som vi har lige i øjeblikket, og høre nogle spændende indlæg fra nogen, der enten har gjort noget smart, eller har spændende tanker om, hvad vi andre kunne lære af. Så den inspiration, jeg får hvert år, er vigtig, når jeg skal planlægge, hvad vi skal lave i det kommende år på HR-siden i vores virksomhed.